Ja, far. Du fortæller bare, hvad vi skal. Ja. Hvad skal vi lave, Peter? Oh, jeg er ikke vist dig. Hvad siger du? Jeg er lige... Har du lige pruttet? For helvede! Ej, for satan! Au! Ej, du skal sgu da ikke vifte den over til mig. Er du dum eller sådan noget? Åh, nej. Kan du flytte dig lidt? Hej alle sammen, og velkommen tilbage til RC-kanalen med Lord the Christian og Sugar Ray. Yeah. Hvad er du laver? Jeg glemmer mine tænder. Den er lige glad. I dag, der skal vi lave en af mine pinligste billeder og video til jer. Penis? Ikke penis, pinligste. Jeg er jo pinlig, så du er helt væk. Jeg ved det, jeg også. Det første billede er fra min far. Det er fordi, mange år siden, dengang jeg tog min hår, den første gang, jeg var gift, jeg var meget kært. Men det jeg tænkte på, nu har jeg samt sig, og så er hendes hår. Hun kan ikke se mig, fordi hun er helt blind. Eller hun kan ikke høre. Du snakker til hende, som om hun er dum eller sådan noget. Ja, også det. Og så, det er første gang, jeg har prøvet at klæde af menneskets hår. Hvordan gik det? Ikke så godt. Alright, hun er sygehus. Det næste billede er fra mig selv, som er det her billede. Det mest pinlige, jeg vil sige omkring det her billede, det er, at jeg er rød i hovedet. Så står jeg rigtig sådan med pistolhånden der, som om jeg faktisk nyder det her øjeblik. Jeg er ked af det, Anders. IQ. Hvis du havde følelse for mig, det bliver altså bare ikke os to. Jeg er Christians far. Lad være at kysse min søn for helvede. Du kogte. Du kan tage mig. Du var der den aften. Hvad kan du huske på den aften? Ja, jeg var din bukse, der var nede. Nej, det var hyggeligt. Når vi drikker så meget, så laver vi noget show. Og... Hvad lavede du for eksempel? Hvad er næste spørgsmål? Så du da det her billede blev taget? Ja. Hvad tænkte du? Nå. Det skulle have været mig. Ja. Yeah. Det næste billede er fra min far igen, som er det her billede. Det her, det var taget i Baboon City, hvor børn lige tager hen og leger, og hvad har børn ikke lige tænkt, når de åbnede døren og så dig derhenne? Mamma! Det er en gammel mand ind i slot! Nej, det er ikke. Det er en gammel mand. Jo. Jeg troede, du skulle hjem. Og du var inde i slottet, fordi? Ja, jeg var inde i slottet. Ja, jeg spørger, hvorfor var du inde i slottet? Det er fordi, jeg vil gerne have min egen slot. Så kommer jeg ind og banker på døren. Hvad fanden skal jeg her? Jeg har lige boet der en uge. Så kommer jeg regne med det samme. Hvad fanden skal jeg her? Det næste billede er fra mig selv, som er det her. Jeg kan forklare, okay? Det her, det er mig selv, desværre. Og Mads Orlof og Morten Mønster. Vi skulle filme en triple date til hans kanal. Synes du ikke, jeg er pæn som pige? Ja, det synes jeg smart. Men hvor har du købt den, Christian? Vil du også gerne? Ja, jeg har tænkt på. Ja, tænkt på. Det var faktisk mig selv, der gerne ville tage det her billede. Jeg var sådan hen og spørge Morten og Mads, hey, skal vi ikke have et gruppebillede? Altså, vi ser fandme så lækre ud, mand. Jeg er sikker på, at alle vil elske at se det her på nettet. Så er vi nået til det næste billede af min far, som er det her. Hvordan er det lige, du står på det der billede der? Når børn, de kommer gående forbi, man, de bliver sgu da bange. Ja, hej! Mamma! A crazy man. I'm a Barbie girl in my ready way. It's fantastic. I can see the bed and she can bed. Jeg er virkelig bange lige nu. Hvad laver en fuldvoksen mand i en Barbie-afdeling? I'm a Barbie girl. Oh, nej! Lige om lidt, så kommer vores naboer og spørger, hvad fanden der sker, og jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare, at min far står og synger Barbie-sange. Du virker da glad på billedet, det må man sige. Ja, yeah, I'm a Barbie. Åh, hold nu kæft! Det næste billede er for mig, som er det her billede. Ja, jeg skulle jo selvfølgelig have en nytårshat, så min mor, hun valgte at give mig en kondom som hat. Så kan man sgu da tillade sig at kalde mig for pikfjæs. Er det ikke hat, jeg er bange for? Det er din øjne. Det er din øjne, det ser underlag. Den kigger på mig, ligesom jeg kan ikke sove om natten. Det næste billede er fra min far, som er det her billede. Jeg savner babses. Kæmpe babses. Hvordan fanden har det ikke set ud, at du bare har stået og kramset på nogle babser, der er tegnet på en væg? Okay, det er bare virkelig. Hvad fanden er det for en ting, du har rundt om hovedet? Det er min kæres undertøj. Okay. Ja, og det var koldt, og jeg glemte min hat, så jeg spørger min kæreste, er det okay at lave en lille undertøj? Så siger jeg, ja, det er okay, men hvor skal jeg skifte min tøj? Det er lige meget, hvorhen skal jeg lave den her? Det er sgu da en god skoreplik. Hey, jeg fryser, må jeg låne dit undertøj som hat? What the fuck? Det næste billede er af mig selv, som er det her billede. Synes du, jeg er så pæn ude, far? Ja, jeg synes, du er pæn. Meget pæn. Det der gyldne hår, der skal...
smides ud af et tårn, hvor prinsen han så kommer op, og så ser man så det der ansigt der. Ah, du er en tanser! Hvad med de briller der? Hvad synes du om dem? I can see clearly now. Nej, ikke igen. Bye, some sunny day. Det sidste billede fra min far af, det er dette billede. Det pinlige ved det her, det er nok, at hvis det nu er, at vi en dag vinder en pris ved Guldtuben, så håber jeg sgu ikke, det er sådan der, han har tænkt sig at stå foran jer alle sammen. Tak! De er min! De er min! Og jeg er fandme ligeglad! Sådan er det bare! Du ved godt, trofæet det er lavet af plastik. Det er løgn! Hvad fanden er det for noget lort? For jeg tager bussen hele vejen til København på den her plastikfidus. Plastikfidus? Ja, hold kæft, næste gang. Jeg gider fandme ikke mere. Det er bare slut. Det aller sidste billede af mig af, det er dette billede. Det viser bare, hvor glad jeg åbenbart er for julen. Har du set en kasse eller hvad? Eller kigger du på min ben? Ej, jeg kigger ikke på din ben. Hvad er der med mine øjne? Christian, de kigger bare sådan her. Hvad fanden laver du, mand? Ej, jeg ser da pæn ud, gør jeg ikke? Pæn? Okay, det er sådan noget, jeg åbenbart ikke ser ud. Det er garanteret sådan der, nisserne ser ud oppe i julemanden. Åh nej, nu skal jeg på arbejde igen. Jeg hader at arbejde en gang om året. Og det er min sofa. Det er fandme en god sofa, det er det. Ja, det er rigtigt, Christian. Du har taget det hele, Christian. Og jeg sidder på gulvet. Det var alt for i dag, drenge og piger. Jeg håber selvfølgelig, I kunne lide videoen, og det gav godt grin. Og hvis det gjorde, så er I meget velkommen til at give videoen et like, og dele den med en ven, og kommentere, hvad I synes om videoen, både positivt og negativt. Og selvfølgelig subscribe til RNC for fremtidige videoer. I er også velkommen til at tjekke beskrivelsen ud, hvor vi har en masse links, I kan følge. Vi har blandt andet vores egne Instagrams, Sugar Ray og Lord the Christian. Vi prøver at lave dem bedre og bedre og bedre. Hvad fanden er det der? Jeg ved ikke. Men Christian, skynd dig, fordi jeg sidder fast. Ha' det godt alle sammen. Tusind tak, fordi I så med. Bye! Men ja, hvad gør du ellers for at komme over dine natproblemer? Meditation. Meditation? Er I klar over, hvor svært det er? Ja.